Hej og velkommen igen her til, ja, femte episode, tror jeg det. Det kan jeg se, når du lige går et par uger igen. Jeg har et par Champions League kampe mod Chelsea, som vi vandt blandt andet, og ellers så bare ligger stadig klart og perfekt i fucking hjemmetabellen. I den hjemlige liga, ja, vi var ude i pokalen, som jeg nævnte i sidste episode, så ja, vi skal spille en kamp mod Kølen nu på hjemmebane, så lad os se, om den kommer til at gå. Og Bayern logo. Kører det sgu. Det var meget fedt, hvis de havde lavet, så der var Bayern fans på den ene side, og så var der Köln fans også, hvis man siger sådan. Så ja, det var mere tydeligt, så de måske sad med Köln logo i stedet for et eller andet. I stedet for det er Bayern hele vejen rundt. Men ja. Hvis jeg bare kunne få lov til at bare bede dem om at gå all out attack eller et eller andet. Jeg tror, jeg skal til at blive meget mere på midten og bare, ja. Jeg tror, Benny bare begynder at få løft af Benatia. Hvis jeg kunne finde ham. Hvor er Benatia hen? Du skal ikke tage det træk, hvor den står ude der. Men ja, jeg mener, at Lewandowski er ved skadet lige for tiden, så ja. Det er sådan set meget godt. For mig i hvert fald. Så løb. Udulig lort. Satans. Så få nu styr på dem. Okay. Sorry, jeg lige kom til at opstok min egen spiller. Sebastian Rode. Nej, det går for langsomt. Jeg spilte den ind til Rode, når han er løbet. Alan McAnally. It's a goal for Borussia Dortmund. Dortmund scored on Mkhitaryan. Nice. Cheers, Alan. Oh, Schalke, jo. Sidenetten. Den blev også meget skarp. Men jeg tænkte bare, der var ikke rigtig, jeg synes ikke rigtig, der var plads ind til at få den ind over igen, så ja. Jeg kunne selvfølgelig godt have prøvet, men ja, alternativet var så bare, vi smed den væk, så jeg kunne lige så godt prøve og se, om det lykkedes. Ej. Hallo, ref! Jeg blev fucking slået ned i feltet, mand! Det er kraftigt med ren Christian Poulsen, det han gjorde på mig, altså. Det er måske også en lidt åndssvag Bayern startopstilling at sætte de to dårligste mulige striker i på hele truppen fucking på til at stå der, ja. Det var ikke ligefrem det valg, jeg havde lavet, hvis det var mig, der skulle vælge. Ja. Hutli hut. Så ringer vi lige telefonen hjem til mor og siger, at vi scorede for en gang skyld. Og så danser vi lige. Jeg burde snart tage mig sammen til at gøre ham lidt mørkere i huden, vil jeg sige. Men det der, det er så vigtigt for mig at få scoret et fucking mål nu, når det står 0-0. Så især hvis der ikke er andre, der får lov til at score, eller det er bare kun mig, der scorer for mig. Og fucking konge lagt det der, og godt at jeg ikke for en gang skyld bliver taklet ned, og så er det bare helt op i hjørnet med den. Det der, det bliver ikke meget bedre. Og skal du bare løbe op og score? Du havde to muligheder. Enten kunne du løbe ind og score, eller skulle mål for noget, skulle du bare give den til mig. Men nej, nej, du vælger at løbe alene og bare smadre bolden væk, fordi du er en gorilla. Og hvis nogen synes, det ser mærkeligt ud, de løb, jeg laver, så er det, fordi jeg bliver med at sidde og kalde på bolden, men ja, det er ikke rigtig fatter, at de skal spille den til mig, så kom, nu spark bolden ud med dig. Nu skal de kan ikke have lov til at score, ligesom Hamburg gjorde os. Kom nu, offensiv, et eller andet, pres dem. Nej, får du nu fat på den? For satan, lad nu være med det der. Jeg får fandme lang løg af det her. Få nu clear den bold for helvede, Bobby. Så væk med den, væk med den. Tak. Slut 1-0 på mål af fucking mig. Det er så vigtigt, det der.
Det er simpelthen så fucking 100% vigtigt. Fordi ja, det er det bare. Det er vigtigt, når jeg scorer. Smidighed plus 1. Jo. Færdig spillet kampe, bla bla bla. Boldkontrol plus 1. Spring plus 1, færdig spillet kampe, jo. Færdig spillet kampe, sprinthastighed plus 1. Nice. Lang indkast, nice. Jeg ser ellers styrke plus 1. Altså, flugtninger plus 1, nice, fedt. Kort øjne plus 1, fuck, jeg har fået meget under på det her, mand. Nice. Så nu kan vi se her, jeg er klar igen, og jeg skal spille en kamp mod Chelsea, som vi nok kan regne ud, det er så i Champions League, jo. Jeg tænker, lige skal ind og se, hvad tabellen siger. 8. dels, shit, så det er knald eller fald kamp. Scheisse, så vi skal vinde, så den her kamp kan simpelthen afhænge af det hele. Hvis jeg owner i den kamp, hold kæft, hvor bliver det konge. Hvis jeg fucking kan det, men selvom jeg tvivler, fordi jeg er fucking mongol. Lad os prøve på hjemmebane mod... Scheisse, jeg... Åh, jeg er bange. Jeg siger, fordi du lønner, at du kunne næsten finde ud at sætte ned på beginner. Så jeg er sikker på at vinde. Jeg tror, det er to kampe det her, og jeg mener, vi vandt første kamp, så... Drogba! Oh no! Kom så. Ja. Vi fører 1-0. Ja. Jeg synes, hvem langt jeg er på holdet i dag. Götze, Müller, Lahm, bla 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 bla. Kedeligt. Så jeg er bare for arten, så er også mongoler på holdet lige nu. Skide godt, men vi... Altså ja, vi har en 1-0 føring. Kom nu, forsvar. Defense. Så vi har en 1-0 føring fra udebanen på hånden, så... Jo. Så når jeg lød med at lave noget dumt. Tak. Så, forsvar. It's Hazard. Oh no. Men om en video KSI han lavede. Som stealing postal til mig tidligere, det var fucking kommende. Han er så kommende, når han går, ja, psycho bitch mode, om du skal kalde det. Det skulle vi tage ind og se. Kom nu, drenge. Hvad fanden er det? Helt præcis, hvad var pointet det der? Hazard, oh no! Så hvis jeg husker det til den tid der, så skal jeg nok lige lægge et link i description til den med KSI. Så det... Ej, lidt af hvad her. Så hold genpressen. Lort det homo stolpe, mand. Tre skud, tre på målet. Jeg har for lille til det der. Så få fat på bolden. Fat på den. Få nu kontrol på den bold der, drenge. Skive løb med derinde, altså. For satan også. Så ja. Yeah. Nu skal vi skal bare ikke bagud. Det er sådan det værste, der kan ske. Og nu styrer på den! Det er ikke mig. Jeg er ikke defender. Hvorfor skal jeg? Hvorfor er det overhovedet, jeg skal helt helt stå? Hvad skal det til for? Det går for... Hvad laver du? Hvad så overhovedet? Ej, nu. Jørner. Gødt, det er det, der skal der altså score på for mig. Hvorfor skal jeg stå helt ude? Jeg er fucking striker, jeg er ikke... Fucking defensive midt. Hvad fanden var det for en homo spark, det der, Montoya? Stor gorilla. Jeg tror, jeg skulle L2 dobbelttappet rundt den der. Så ringer vi lige hjem til mor. Første Champions League mål, og så tager vi lige dansen for at lige fejre den. Og nu har jeg haft ham lidt mørkere nu, så... Hold kæft, hvor er det vigtigt, det der et hjemmebane, et udmål nu, så... Som sagt, jeg var jo ikke med i kampen mod Chelsea sidst. Hold kæft, det er også en god spilling, han laver til mig, og så heldig, at defenderen ikke lige får den med, og så lige stille og roligt bare lige ud af målmanden.
det er sådan, jeg vil bare godt have lov til at score flere mål. Problemet er, jeg scorer som regel et mål per kamp, og så er det som om resten af Bayern holder de cirka, så er det lige meget, så har vi vundet nu. Mario Götze. Montoya. Oh, he's through. Here's the chance. Jeg skulle bare have loppet den der, mand. Jeg skulle fucking have loppet den til den der. Så jeg, ja, den kan man nok også tage alligevel, men... Vi fik da et hjørner. Schweinsteiger, kan du så holde op med at gå i vejen for mig? Frank Ribéry. Ribéry, ja. Bed om bolden, du skal. Hør efter, hvad der bliver sagt. Ej, nu holder I sagen i, man. That went well. Schweinsteiger. Ah. Skud på mål, 8-2. Jo, jo. Slut. Fucking sejr over Chelsea med mig, der scorer målet. Det er så fucking rocker bøsse hammerne møg. B-vigtigt, det der. Så nu er vi videre til, hvad? Kvartfinalen må det være? Godt, Nielsen Land, tror jeg. Ja. Du mistede din forbindelse i IA-serveren, så var dit Ethernet-kabel. Lad os tilslutte. Hold jeres kæft. Det er hvordan kan jeg både være online på Steam, Skype og fucking Origin, men ikke i IA? Tak for lort, fucking gorilla. Alaba, hold nu op. Det er ikke... Det er mig, der er gammel spiller. Prøv at sige, Chelsea har to skud på mål. Hvordan kan Alaba nogensinde... Nej. Fucking gorilla. Så lad os se her. Oh shit, hvem kommer videre af Dortmund? Bayern? Eller Bordeaux? Ja, Dortmund og City, hvem skal møde? Champions Cup. Bayern Munich. Prøv lige at rette forbindelse igen, så lige se. Hold op med pjat. Hvad siger I? Rute og skat, for satan også, Bobby. Bundesliga. Cologne. Nej, jeg vil ikke se den tabel. Godt lige se. Deutsche Pokal. Nej, det vil vi ikke med i. Hamburg 0. Champions Cup. Freiburg 0. Jeg kan godt tænke mig at vide, om jeg skal møde. Jeg vandt 2-0 sammen. Det vil sige City. City, det må være City, jeg skal møde så. Nice. Fucking mand, jeg skal fucking møde City. Oh my god, det bliver fucking sygt. Nå, det må blive næste episode. Vi ses i hvert fald.